Hej og velkommen til dinting.dk. Jeg hedder Jakob. I den her lille video der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man vedligeholder sin Silvaner hovedpude bedst. Silvaner Support anbefaler, at man ikke vasker sin pude ret meget. Og det er fordi, at blandt andet fordi den har det her fiberfyld indvendigt i sig. Prøv at se, de her lynlås, dem skal man lige være lidt forsigtig med. Lige tage ved heroppe, hvor stolen den er, som det hedder, og så lige lyne lige så stille og roligt op. Herinde der kan I se det her fine fiberfyld, der ligger i. Og det har altså ikke, altså man kan godt baste det, men det er ikke noget, man bør gøre ret tit. Og det er simpelthen fordi, at hvis man vasker det for ofte, jamen så har fiberfyldet nemmere ved at sætte sig, og så bibeholder den ikke sin gode form så godt. Så det man kan gøre, og i daglig anvendelse, det er det rigtig godt at, hvad hedder det, at ryste sin pude, ligesom man ryster en dunpude, så fordeler man det her indvendige i puden, og det gør altså, at den bibeholder sin facon rigtig godt. Hernede i det nederste hernede, hernede ved nakken hernede, der kan man lige sammen også lyne stille og roligt op her. Her har man mulighed for at kan tage det her nakkestøtten ud, og den sidder ikke i forbindelse med fiberfyldet her, så den sidder simpelthen for sig. Og tager man det her nakkestøt ud, jamen så kan man ligge det et sted, hvor der er noget luft, godt med luft, og ikke i direkte sollys, fordi det kan det her latex, det kan det ikke rigtig holde til. Men lige et sted, hvor der er noget gennemtræk eller noget luft, så kan man få luftet latexen rigtig godt op og få den tørret rigtig godt. Det er rigtig godt. Det har meget nemt ved at transportere fugten væk af sig selv, men hvis man lige lufter det en gang imellem, jamen så vil puden komme til at holde betydeligt bedre. Så igen, de her lynlås er stille og roligt. Sådan her. Når man nu har taget den her nakkestøtte ud her, jamen så er der mulighed for, at man kan vaske det øverste heroppe. Og der er sådan en rigtig god brugsanvisning herinde i puden, hvordan man vasker den. Men det kan altså vaskes ved 60 grader. Og det er altså en god idé at gøre det kun, hvis man har været syg for eksempel. Hvis man jo heldig har haft næseblod, når man sover, eller har haft opkast eller lignende, så kan man altså vaske hovedpuden og få den fin igen. Men i det daglige, der anbefaler Silvaner Support også det her Molton hovedpudebetræk, som man kan sætte på sin pude. Det er med til at lige tage den fugt, som kommer ned i puden hurtigt, og det kan man så lige hurtigt lyne af. Det er bare en ganske mini lynlås, der sidder på her. Og så tage sin pude ud, og så kan man smide det her i vaskeren og tørretumpel også. Så det er en rigtig god idé at købe med sin pude. Så det var lige ganske kort om, hvordan du vedligeholder din Silvaner.